Hej. Velkommen til vores eksperiment. Eksperimentet går ud på at fremme læringskultur. Vi vil gerne have de gode historier om læring frem. Derfor vil vi bede dig, når du holder teammøde i denne uge, Om at bruge de første 5 minutter på at dele en god historie om læring. bagefter vil vi bede dig om at sende 5 linjer Eller en kort video om din historie. til os, Vi samler det hele ind og laver en virtuel bog. som vi deler med jer. Det tager ikke lang tid hver især. Men vi tror, at effekten vil være stor. Fristen for at sende dit materiale er fredag den 3. juni kl. 14. På forhånd tak. Tak.